lige foran os, fordi det her, det er... Ja, fordi lad os lige prøve lige at sætte en overskrift på det her. Ja, så det vi står med her er en verdenspremiere. Det er første gang, at det vises offentligt, og der har man altså kombineret den elektroniske papirsteknologi her, som er millioner af små bitte bobler, som når man sætter strøm til dem, så er de hvide på den ene side og sort på den anden. Og det vil sige, at alt efter om man nu sætter plus eller minus, så bliver de den ene eller den anden farve, fordi der er en kemikalie, der stiger til tops eller går til bunds inden. Og det vil sige, at den kan variere sine gråtoner i et eller andet antal. Det kan den også, men den kan også altså blive sort eller hvid, og der er ganske gevaldigt mange af dem, så det giver altså meget, meget flot billede. Så når du sætter strøm til, så bliver det altså sort eller hvid simpelthen. Og giver en meget, meget lækker og rolig overflade at se på. Alle de der mange små bobler, de ligger jo så her på et glas-bæremedie, som gør, at vi har en tynd overflade, men en stiv overflade. Så næste skridt i processen, og nu er vi der, hvor vi var for 2 år siden med den her prototype, ikke? Det er så, at vi gør sådan her. Det vil sige, nu er vi på plastik i stedet for. Materialet her bliver en tredjedel så tykt, som det er her inden for det næste år til halvanden. Det vil sige, det er så er vi nede i papirstykkelse. Du kan folde, bøje og rulle det. Og vi kan lave det sådan her. Det kommer i A4-format i løbet af cirka halvandet år, og i større end A4-format efter det der cirka halvandet år. Og vi har endda her en udgave, der fungerer. Det vil sige, her kan I se, hvordan Plastic Logic, som det så hedder, når vi kommer på plastik. Det her, det kommer fra en virksomhed, der hedder Plastic Logic. Der har vi simpelthen sådan en skærm, der kan opdateres. Så når du sidder derhjemme og læser avis om halvandet år, 3 år, vil det gå i produktion, så har du altså sådan en på knæ foran. Så det vil sige, at det her med at sidde med min store avis, der går jeg virkelig ned i en eller anden mini-tabloid, eller den der. Ja, altså... Og jeg bladrer egentlig ikke, jeg skifter bare billede. Du skifter billede, altså det vil sige, at den der bliver trådløst opdateret fra dit lokalnet derhjemme, og det vil sige, når du vågner om morgenen, så har du en frisk opdateret avis, der ligger på den her læseenhed, som kan være i A4 eller tabloidformat inden 2010, og koster under 1000 kroner i øvrigt. Vi skal også have priser på til den tid, og det vil sige, det er så din avis. Og det vil sige, hvis jeg lige går tilbage til den, du har her, så er det sådan en her, jeg har liggende i virkeligheden derhjemme. Ja. Og så når jeg sætter strøm til, så får jeg så de seneste nyheder på den. Så får du de seneste nyheder, ligesom du har her, og det vil du altså gøre inden 2010. Inden 2010, vi snakker altså 3-4 år frem til. Ja, det gør vi. Hvad er perspektivet i det her for eksempelvis, hvis du prøver at se på sådan noget som dagbladene, som i dag jo har kæmpe omkostninger med trykomkostninger? Ja, cirka halvdelen af en avis omkostninger relaterer sig til tryk og distribution. Og det vil sige, det kan man jo så sætte sig ud over her, så man kan lave en avis, der er skræddersyet til min interesse og mit behov, altså mere en international i mit tilfælde orienteret avis. Og man kan have en avis, der altid er opdateret, og man kan jo også læse den i Kuala Lumpur og så få en dansk avis, hvis man har lyst til det jo. Hvis vi prøver at tage den anden side af det her, nu var vi inde på LCD-skærmene og fladskærmene og sådan noget før. Det her kunne man vel på samme måde bygge ind, det snakkede vi også om for 2 år siden, i tapetet? Det vil du kunne, ja. Altså i princippet kan de her skærmteknologier bygges ind i hvad som helst, og i det de bliver bløde og bøjelige, også ind i fleksible materialer. Altså vi vil se skærme på væggene, vi vil se skærme på køleskabslågen, vi vil se skærme endda på tøj, hvis du synes det er sjovt at gå rundt med en t-shirt med en skærm på i fremtiden. Altså fordi en omvandrende avis. Ja. Ja, de der sandwichmænd, de får en ny betydning til den tid. Ja, det gør de så. Rundt med. Altså, så vil sige, at skærmene bliver stadig billigere, og i det, de bliver fleksible, kan vi putte dem på hvad som helst. Det betyder også, at de her udendørs displays, som der for eksempel er her på Hovedbanegården, de bliver jo også elektroniske i fremtiden. Så der kommer masser af skærme overalt, der bliver opdateret hele tiden. Og det her, det er så altså avisdelen af det her, repræsenteret for de der Plastic Logic. Hvis vi lige her til sidst meget kort skal sige, vil du gå ned og købe en LCD eller en plasmaskærm i dag til 17.000? Nej, det vil jeg nok ikke. Altså, jeg vil købe en billig skærm. Altså, jeg har allerede adskillige fladskærme. Og, ja, det vil bare billede mig ind. Jeg vil købe en billig skærm, så vil jeg smide den et andet sted hen i sommerhuset om 3 år, og så vil jeg købe en skærm som den, vi har til at stå her, når de kommer om 3 år. Så jeg vil hellere gå efter en løbende udskiftning efterhånden, som teknologien bliver bedre og billigere. Og hvad kommer du så at sige om 3 år? Det tør jeg slet ikke tænke på. Det skal jeg ikke svare på nu. Tusind tak, Preben Meyer, for denne fremtidsvision.